Sting jeg gennem bus. Nej. Bums. Nej, nu stopper du. Den kan jeg ikke være med i. Barn. Bums. Det er ikke engang roligt. Nej, nu stopper I altså. Nej, barn. Det er min. Ja, barn. Nej, boss. Nu stopper du. Ja, boss. Nej, boss. Jeg kan ikke passe. Pas. Ja, boss. Det kan jeg gennem, boss. Nej, for helvede, mand. Lad være med det. Nej, boss. Det er en sjov. Gider ikke mere. Stop det filmeri. Ja, boss. Ej, hun. Ej, mand. En anden mand. Nu røg min kone. Nej, hold nu op. Hold op, jeg kan ikke. Så vandt jeg igen. Jeg ved ikke, om jeg kan. Der kunne du. Ja, boss. Stadigvæk tak. Hvad skete der der? Det var fordi hun ikke kunne noget. Ja, boss.